Jeg sidder her sammen med I Poulsen på Onsdagværkstedernes mediehus. Og Anja og jeg, vi har fået den skøre idé at lave interview med I Poulsen. Hvem er I Poulsen? Ja, hvem er I Poulsen? Det spørger jeg mig også sit selv om, hvem jeg egentlig er. Men jeg er en mand, der er 65 år. Jeg har i mange år arbejdet som forstander og som leder på forskellige institutioner, dels i Odense og dels i Assens, og jo også i helt gamle dage i Brejning og i Fredericia. Så jeg har arbejdet inden for det her område i næsten 50 år, i hvert fald i 48 år, så det er mange år. Jeg har på min lidt ældre dage begyndt at arbejde med LEV, og jeg er på nuværende tidspunkt formand for LEV her i Odense, og sidder også i LEVs hovedbestyrelse. Derudover, jamen, så er jeg gift med Pia, og vi bor her i Odense ude i Skibhuskvarteret, ude på Kranvejen, hvor vi er flyttet til for 3 år siden, efter at vi kom af med vores hus i Assens. Vi har på lyst til at være i en lidt større by, når vi er blevet pensionister, hvor der sker nogle flere ting, end det gør i Assens. Og hvad har jeg så, udover mit arbejde, jamen så har jeg arbejdet en hel del med, dels med fagforeningsarbejde, men jeg har også i mange, mange år været meget aktiv omkring Tobaksgården i Assens, hvor jeg var med til at lave biografen. Hvad beskæftiger du dig med lige pt? Jamen lige nu, hvis man snakker i hvert fald omkring mit levearbejde, så er jeg selvfølgelig meget interesseret i, hvad det er for et budget, kommunen er i gang med at lave for 2016. Og jeg synes, det er hårde tider. Der kommer sandsynligvis ikke de store, kæmpestore besparelser, men alligevel kommer der nogle besparelser, som vil berøre os alle sammen. Og det er selvfølgelig ked af, og det prøver på at arbejde imod. Jeg synes, det er vigtigt, at vi i et rigt samfund, som vi rent faktisk er, også har mulighed for at skabe nogle gode vilkår for de mennesker, som er de svageste i vores samfund. Og det synes jeg, at vi skal, eller det vil jeg i hvert fald gerne arbejde med. Så lige nu er det mest budgetterne for 2016, jeg arbejder med, således at der ikke skal ske nedskæring, og måske kunne man også ønske sig, at det var nogle ting, der kunne blive bedre, end det har været indtil nu. Jeg tænker specielt på, at der i Odense mangler nogle boliger. Jeg synes også, at der mangler noget personale på nogle af de boliger, der er der på nuværende tidspunkt. Og endelig kunne man måske også ønske sig, at man på de områder, I er på aktivitetsområdet, finder ud af at lave nogle nye aktiviteter, nogle andre læseaktiviteter, nogle aktiviteter, der måske går lidt mere ud af husene, men alt det kræver jo mere personale, så der er mange ønsker til, hvad jeg arbejder med. Og generelt, så må vi sige, overordnet, så arbejder jeg jo i LEV med at sikre, at LEV bliver en endnu bedre organisation, som sikrer, at på landsplan, at de vilkår, vi har at arbejde med, at de bliver endnu bedre. Vi sikrer, at vi får en god lovgivning, og at vi sikrer, at de ting, vi har i vores lovgivning, bliver fastholdt, selvom vi har fået en ny regering. Er du en central person i LEV, og hvorfor? Jeg ved ikke, om jeg er en central person, men jeg sidder i LEVs hovedbestyrelse, og jeg sidder også i en række af de udvalg, der er med til at arbejde med LEVs arbejde centralt. Så nej, jeg vil ikke selv betragte mig som en central person, men jeg vil da gerne have indflydelse på de centrale ting, således at LEV bliver den bedst mulige organisation. LEV er en forandringsproces, hvor man forandrer sig fra at være en forening, som har lavet utrolig mange gode ting igennem årene. Det tænker jeg på både på boligområdet, men jeg tænker også på, at de har lavet mange aktiviteter rundt om med festival og så videre. Det er selvfølgelig noget, som man skal fortsætte, men vi skal også huske, at LEV er nødt til at kunne arbejde med i Folketinget, i Socialministeriet, i alle de steder, og få den størst mulige indflydelse, fordi kendskabet til vores område bliver desværre ikke
bedre med årene. Vi har rent faktisk en mulighed. Det mangler mange muligheder for at give ministeren og give folketingsmedlemmerne noget kendskab til vores område, og det skal blive endnu bedre til. Og egentlig skal leve også blive bedre til at være, hvad kan man kalde det, talsmand for, det vil sige, at vi bliver bedre til at få presse omkring området. Vi bliver bedre til at forklare i fjernsynet, i radioen, i alle mulige steder om, hvad er det rent faktisk for nogle problemstillinger, man ligger inde med. Hvornår kom interessen for vores målgruppe? Ja, det er svært. Det kan jeg næsten ikke huske. Men jeg begyndte med at arbejde i området, så jeg var 18 år. Og siden den tid har jeg haft interesse for målgruppen. Jeg har haft interesse for at sige, jamen det arbejde, eller de mennesker, som jeg har arbejdet med, har jeg hele tiden arbejdet på at skulle få det bedre, skulle få nogle bedre vilkår. Og selvom man synes, at tingene engang imellem er lidt strælse i dag, så er der jo sket meget siden jeg var 18 år. Jeg har været så heldig at være arbejde i et område, som selvom man nogle gange imellem bliver træt af nedskæring og så videre, er sket utrolig meget. Jeg kan i hvert fald huske, at da jeg startede på Brejning i 1968, der boede folk stadigvæk på store sovesale, og man boede på Brejning i meget, meget sammen. Det var næsten 900 mennesker boede på en stor institution. Så på den måde er der sket utrolig meget, men det er langt fra sket nok. Min interesse er stadigvæk til stede. Og nu, der ikke arbejder mere, har jeg valgt at sige, at alt det, den viden, jeg har fået igennem så mange års arbejde, den vil jeg gerne bruge, også selvom jeg er blevet pensionist, til at gør vilkårene bedre. Nu kan jeg ikke arbejde med det mere, men nu kan jeg arbejde med det i organisationerne og prøve på at være med andre steder. Hvordan ser fremtiden ud for handicapgruppen? Ja, det er jo sådan med handicapgruppen, at det går op og ned hele tiden. Vi er desværre inde i en periode lige nu, hvor det går nedad. Vi har, og det er sådan, fornemmer jeg i hvert fald gennem mange, mange års arbejde, at de ting, der sker rundt omkring os, de sker også inden for handicapgruppen. Men desværre sker de med nogle års forsinkelse. Altså når vi har haft en finanskrise, som man jo kalder de ting, der skete for 5-6 år siden, så går det nogle år, så får den også gennemslag på vores område. Man kan sige, at finanskrisen er ved at være væk rundt om i samfundet, og man får det bedre. Men inden for handicapområdet, der er den måske netop på sit højeste. Og jeg tror selvfølgelig på, at i løbet af nogle år bliver det bedre. Men det vigtigste er, at vi også får snakket meget om i det her samfund, at vi skal alle sammen have lov til at være her. Vi alle sammen skal have en plads til at være her. Og jeg kan gang imellem være lidt nervøs for, at vi tager afstand, eller menneskerne i Danmark tager afstand fra alt, hvad det er anderledes. Vi ser det med flygtningene her omkring nu, og jeg er bange for, at vi også kan se det samme i forhold til den behandling, man giver de handicappede. Så jeg synes, det er masser at kæmpe for, men jeg tror på, at i løbet af nogle år, så vender det igen. Det håber jeg meget på. Jeg synes, man skal være optimist, og jeg synes, at man skal passe på, at man ikke ser alt for mange begrænsninger og grimme ting. Man skal prøve at se på de gode, lyse ting, der ligger der. Synes du, at der er for mange handicapgrupper, som lever op til hver sin målgruppe? For eksempel DHF, spastiker, muskelsvind, UFL, ULF i Danmark, og hvorfor? Ja, altså, vi har 32 forskellige handicapgrupper i Danmark. Det er for 32 forskellige foreninger, der repræsenterer handicappede. Og alle de mennesker er jo meget, meget forskellige. De har godt nok fået den overskrift, at de er handicappede, men det er stadigvæk meget, meget stor forskel på at være blind og være udviklingshemmet menneske. Derfor kan det være svært for de der handicapgrupper endda at forstå hinanden. Det kan være svært at forstå hinandens problemstillinger. Jeg har svært ved at sætte mig ind i, hvordan andre mennesker har det. Jeg ved, hvordan jeg selv har det, men
Og det tror jeg også gælder alle de andre handicapgrupper, og også vores egen handicapgruppe, at vi har svært ved at sætte os ind i, hvordan andre har det, hvad det er for nogle udfordringer, de har i deres gruppe. Vi har dog den, jeg ved ikke om det er en fordel, men vi har den der positive ting hos os, at udviklingshemmede mennesker er ikke kendetegnet kun ved at være ens. De er også forskellige. Vi har også udviklingshemmede mennesker, der er spastikere, og vi har også udviklingshemmede mennesker, der er epileptikere, er døve, er blinde osv. Så derfor har vi inden for vores egen gruppe mange forskellige nogen. Så derfor er det mange mennesker inden for det her område, der har et bredt kendskab til tingene. Det kan være lidt sværere at se, synes jeg, når jeg kigger rundt omkring, at man som sklerosepatient har den store viden om, jeg tror ikke, at de har en afstand fra, men de har ikke en stor viden omkring det handicap, vores mennesker har med at gøre. Så derfor er det svært. Og spurgte du om Ulf også? Jamen jeg kender jo Ulf også fra meget gamle dage, næsten fra dengang, jo jeg kan godt huske, da Ulf startede i Vejle med. Og jeg synes rent faktisk, at det altid har været en utrolig vigtig del af området, at vi har Ulf. Jeg synes faktisk, det er fantastisk, at vi har en organisation, der gør de her ting. Det jeg engang imellem synes måske, at Ulf skal blive bedre til, det er at huske, at der ikke kun drejer sig om de mennesker, som er velfungerende, som kan alting selv, men husk at lave noget også for de mennesker, som udover at være udviklingshemmede, men også har nogle andre handicap, og sørge for, at de også kan komme med. Fordi ellers bliver vi jo ligesom det, eller bliver Ulf ligesom det almindelige samfund, at vi tager os af nogen, og andre, dem glemmer vi. Vi skal bare huske, at vi som Ulf også er nødt til at kigge meget, meget bredt på det. Jeg synes, at Ulf laver nogle fantastisk gode initiativer med at lave rejser, med at lave forskellige kurser osv. Jeg kunne godt ønske mig, at det blev endnu bedre, og at man arbejdede meget mere frivilligt, også for at være aktiv i alle kommuner, men måske også kunne man snakke om, jeg har selv spekuleret på, at vi som... Jeg sidder også i handicaprådet i Odense Kommune, og jeg havde tænkt over, at jeg tror, vi her til vinter vil jeg i hvert fald lave som handicaprådsmedlem en slags fokusgruppe eller dialoggruppe, og sige, at vi er nødt til at snakke med Ulf lokalt. Hvordan er det at være handicappet i Odense Kommune? Ulf har jo ikke nogen repræsentanter i handicaprådet. Så må jeg jo sige, jamen dem vil jeg gerne repræsentere, så jeg ikke kun repræsentere Lev, hvad jeg rent faktisk gør, men rent faktisk også repræsentere noget mere de mennesker, der er handicappede. Ulf er jo, har det gode, at det er de enkelte mennesker, der er de aktive. I Lev er det jo mere på vegne af nogen, altså man på forældre og pårørende, man repræsenterer. Så på den måde synes jeg, det er vigtigt at få dem på banen. Og det kunne jeg ønske, at man måske gør i nogle flere kommuner og sige, jamen Ulf, skal vi også snakke sammen om, når vi snakker om de ting, der er handicapordet. Selvom det er indviklet, selvom det er bøvlet, selvom det måske engang imellem er lidt uinteressant, så er det nok vigtigt, at dels at handicapordets medlemmerne får kendskab til, hvad Ulf mener omkring tingene, men måske også, at Ulf og deres medlemmer får en idé om, hvad er det rent faktisk, hvordan er det hele hænger sammen. Forstå, hvordan det hele hænger sammen, fordi det er kompliceret. Det kan vi kun blive enige om. Men jeg må prøve så at tage det op og så snakke om det i min bestyrelse og se, om vi kan finde ud af en løsning i Ulf, i hvert fald. Jamen, så siger vi tak for nu. Ja, selv tak.